Hej alle sammen. Jamen så er vi nede ved stranden, og det er vores dejlige venner og datter. Og der har vi Pernille, som okser ned med deres hund til stranden. Ja, I får først videoerne sent, for jeg kan ikke uploade dem. Men det vi ser derude, det er Tyskland og Rødby. Og det er stranden. Og det er derinde, vi har sommerhus. Så det er super dejligt. Og der har vi Pernille. Hun kan jo godt lide at snakke med hunde. Og nu render der en hund rundt dernede, som ikke er hendes. Og her kigger vi så derudad. Sådan. Se hvor smukt her er. Men desværre kan jeg altså ikke gøre noget ved det, for jeg kan ikke... Se. Men det er godt for sjælen, og når man er en cancerpatient, så er det også godt for helbredet at være sådan et sted her og få lidt vind og lidt sol og lidt dejlig vind, frisk vind. Så det var bare det, jeg ville vise jer. Det er godt for sjælen, godt for moralen.